forelsket i dig. Kan jeg bare så godt lide jer. Vi ses. Vi ses, Karen-Lis. Jeg kan bare nok lidt bedre lide Mick. Fuck. En smuk pige. Hej. Kan være en kniv i mandens venskab. Det burde være forbudt. Tilfældig piger kysser på min søn, så er det slut. Dennis, er du kommet med en bande? Så lige en ting til min mor. I like America, yeah! Hun er bind. Skal jeg selv købe noget at spise for den her? Nej, søde. Du ruller den stram sammen og stikker den op i bagen. Det giver sådan en dejlig mæthedsfornemmelse. Hvor herre bevares. Din bøn er blevet hørt. Så nu skal der ret ryggen og kridt danseskoen. The name is Peterson. Dennis Petersen. Men der er vist betingelser, Dennis. Du må ikke bande. Tag den, København! Det er ligesom, du får alt, hvad vi peger på. Livet er et mirakel. Når du vågner i morgen, så har du en rigtig kikset tøj med. Fedt tøj. Ja. Det bliver en stor dag, Mick. Stop! Fucking slut! Jeg bander. Jeg sagde fucking! Fucking er helt i orden. Fucking er helt i orden. Dennis, du er en stor dreng. God. Det er Dennis Pige. Hold da kæft! Ja, lige pludselig kom der gang i krøllen.